Det hele startede faktisk, fordi jeg flyttede til Bali. Jeg tog afsted til paradis, troede jeg. Men det, jeg ligesom opdagede rigtig meget også, det var jo, at jeg så plastikforureningen på sådan meget tæt hold og meget visuelt. Jeg begyndte ligesom at tænke meget over, hvad er det, vi egentlig som mennesker har gang i. Mit navn det er Katrine, og jeg har startet virksomheden Copenhagen Cartel. Vi producerer badetøj, sportstøj ud af genanvendt nylon. På Bali oplevede jeg ligesom også den her meget sådan community. Der var faktisk sådan et ret stort fællesskab. I Copenhagen Cartel, der har vi altid purpose først. Alt, hvad vi laver, det skal arbejde hen imod det her purpose. Det synes jeg skaber en rigtig god energi for mig selv, men også for teamet, fordi man arbejder for noget mere end bare at få en løn. I min optik, så er det vigtigt, at der er plads til ens personlighed. Vi kan godt være fuldt ud forskellige mennesker, men vi deler ligesom det samme værdisæt. I stedet for at gå ned på den lokale og få en øl, så er der tit, hvor vi laver nogle fysiske events, som for eksempel yoga, gåture eller sejlture. Clean-up events. Vi laver også rigtig mange sådan nogle lidt mere educational sessions herinde i vores butik, hvor man kommer ind, og så kan man høre om, hvordan arbejder vi med bæredygtighed. Det kan også være, at vi bruger vores platform til at invitere andre brands ind, som vi også samarbejder med, så vi sammen som mennesker og som community faktisk vokser og udvider vores horisont.